Her har vi PA. Det er et kandidatfag på Roskilde Universitet med sunde interesser og ben i læsen. Det er en uddannelse med fokus på organisation, ledelse, politik, styring og demokrati. Og så kan den godt lide lange gåture på stranden. PA står for politik og administration, og det er hovedsageligt, fordi du med en kandidat i PA kan blive rigtig dygtig til politik og administration. Men på RUC er der også andre fordele, for her får du en unik mulighed for at specialisere dig inden for et ekstra fag ved siden af PA, som for eksempel journalistik, kommunikation, sundhedsfremme eller virksomhedsstudier. Du bliver i stand til at lave tværfaglige, kompetente og kritiske analyser af sociale, økonomiske, retslige og politiske problemstillinger, både inden for den private og den offentlige sektor. Du får erfaring med at arbejde problemorienteret og med større projekter, som du selv definerer, samt du får konkrete redskaber, som for eksempel forhandlingsteknikker og konfliktløsning. Med en kandidat i PA på RUC får du derfor gode jobmuligheder inden for udvikling og organisation i stat, kommuner, private virksomheder og i danske såvel som internationale organisationer. Så får du nogle sunde interesser. Gå en tur på stranden, tag en kandidat i PA på RUC og vær fri for bekymringer resten af livet.